Dagsdreng, mens I er ude at cykle, så er jeg på arbejde for fan. På arbejde i Odense. Kom så, fyr til den bold der. Ja, sådan. Kom så, for satan. Sådan. For I skal forstå, at det er et vigtigt job, jeg har, ser I her et lille udsnit af nogle af de priser, jeg har vundet. Her ser I resten af min arbejdsplads, og ja, jeg vil stadigvæk hellere have været med jer. Her ser I min arbejdsplads. Og her er så noget af den musik, som jeres elitechef han lytter til, når han er alene. Men formålet med den her lille video, det er jo at få afklaret et spørgsmål, som har ligget mig lidt på sinde en stykke tid. Det kommer her. Joachim, spiser han jord? Eller, så kigger her. Er det jord på vej ind eller ud af Joachims hoved? Det er spørgsmålet. Håber I har haft en fed dag, og vi ses lige om lidt til løb i Rold Skov og til DM og til træningssamlinger og alt muligt andet. Det glæder jeg mig til. Hej.